Peter, Mia Maja, Troels og Natasha. En ny dag, Tore. Og det er ikke en helt vanlig dag. Det er nemlig den sidste dag i jeres indledende uge. I dag der skal vi have luft under vingerne. Vi skal nemlig til Sydfrankrig. Vi skal begå os i et køkken med masser af provencalske råvarer. Jeg har det absolut fantastisk godt, at det er fransk. Min mor er franskmand. Så måske er det også en fordel. I skal arbejde i hold. Og hvad er noget af det vigtigste, når man arbejder sammen i et hold? Samarbejde. Samarbejde og ansvarsfordeling. Der skal være en, der bestemmer på et hold. Og hvilken konkurrence ligger det op til? Kokken lærling. Ja. Ja, kok og elev. Men det var den værste konkurrence, jeg kunne blive udsat for. Jeg er sådan en kontrolfreak, så jeg vil gerne have styr på, hvad der både bliver lavet og hvad ideen er. Så jeg føler egentlig ikke, at der er nogen af rollerne, som jeg vil befinde mig særlig godt i. Det vigtige er jo i kokken og eleven, at det er kokken, der styrer slagets gang i køkkenet. Det er også kokken, der bestemmer, hvilken ret I skal lave. Kokken må snakke, men ikke smage maden undervejs. Kokken må slet ikke opholde sig i køkkenet. Der er det nemlig eleven, der står. Så det er altså eleven, der koger, steger, braser undervejs, må ikke sige noget, men må til gengæld gerne smage sin mad. Hvis reglerne bliver overtrådt, så betyder det, at både kok og elev skal ud af køkkenet 2 minutter og opholde sig bag en straflinje. Jeg tænker, det er rigtig træls at ryge bag straflinjen. Især hvis man har et eller andet gang på komfuret, der er ved at brænde på for en. Lad os finde ud af, hvem der skal være på hold sammen, og vi starter med dig, Natasha. Det er simpel lodtrækning, det her. Værsgo. Jeg tager den der. Peter. Mia Maja. Og Troels. Ja, så må jeg jo nøjes. Natasha, du må gerne trække lavendel op og se, hvad hold du er på. Godt. Peter. Jeg er på gult hold. Du er på gult hold. Mia Maja, du er også på gult. Mega fedt. Hun er sindssygt dygtig. Det er spændende nu. Jeg er grøn. Troels som partner, det er super fedt. Og så var det jo sådan, at der var en kok, og der var en elev. Så tag lige og find ud af, hvordan det skal fordeles på holdene. Du er kok. Ja, men Okay, super. hvis du Ja, er lidt. perfekt. Men kan du finde ud af det? Ja, det kan jeg. Vil du bestemme? Ja, det kan jeg godt. Så skal du bestemme. Godt. Fedt. Ja, så det vi kører. Det var da meget nemt. Ja, Mia Maja, hvad blev facit over jer? vi blev enige om, at jeg bestemte, og Peter udført. Så jeg er kok, og Peter er elev. Så du er godt. Tig stille. Jeg skal prøve. Det er godt. Men jeg tror, det bliver meget nemt. Jeg er sådan vant til dominerende kvinder i mit liv, som ikke lader mig snakke. Så det skal nok falde mig meget naturligt. Natasha, hvordan endte det over jer? Jeg er lav. Du er elev. Ja. Og Troels er kok. Det er jo som du gerne vil have det, Troels. Ja, det er dejligt. Det kan jeg godt leve med. Jeg kan stå og have overblikket, og Natasha hun kan smage til. Så der er helt sikkert en klar styrke i, at Natasha hun er eleven, og at jeg er kokken. Troels og Mia Maja, nu er I kokke, og det er altså jer, der styrer slagets gang på hvert hold. Spiskammeret hernede, det er lukket. I har stadigvæk mejeriprodukter i køkkenet, og så har I 45 minutter til at lave jeres retter. Tiden starter nu. Du går lige over til den her kode derovre. Peter, Vi du skal have skal noget tage lam. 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 Så finder du nogle små tomater i forskellige farver. Vi skal have rosmarin, ja tak. De ligger lige Og vi her. skal have aubergine. Ja, fint. Det er så fint, Peter. Ned med dem. Så tager du nogle af de der små squash. Og du skal have nogle auberginer. Ja, det er rigeligt. Lige Og så siden af, tager du 5 Yes, af tag de til to, det er rigtig der fint. Tag en aprikoser. store tomater også. Så kører vi. Tilbage i køkkenet. Undskyld, du skal lige tage sådan en kande med Yes, det der så tror jeg, det er. Vi går til køkkenet. Ja. Alene med os. Vi skal lave ratatouille og lidt stegt lam. Vi har glemt en citron. Det skal vi også have. En citron også. Vi skal lave lam
med en dekonstrueret ratatouille. Vores ratatouille, det bliver egentlig en dekonstrueret ratatouille. Det vil sige, at vi arbejder med de forskellige smage, der er i ratatouille, men på en ny måde. Det vil sige, at vi skal lave en auberginecreme. Vi skal have, tilberedt på de der små grønne og tomaterne. Ratatouille er en lækker ret, men det tager rigtig lang tid at få den rigtige smag frem i det. Og så skal vi lave en form for puré på de der aprikoser, med lidt løg og lidt hvidløg i, så den får en god smag, ikke? Ved at skille tingene lidt ad, så kan man få mere smag ind i, og man kan gøre det mere klart, hvad det er for nogle elementer, man arbejder med. Du starter med at soignere lammet op, ikke? Og lad det stege, for det sidder på. Start med at skære den over, så der har 4 ben. Ja, og så løft den lige op. Sådan der, og så skærer jeg ned igennem, så du kan se, hvor du skærer ned igennem. Nemlig lige præcis sådan, der er. Det første, jeg gør, det er at sætte Natasha til at soignere lammekronen. Der sidder noget fedt og nogle sener og sådan noget værk på de her ben, der stikker ud. Og hvis ikke det bliver fjernet ordentligt, jamen så kan det blive sådan helt... ikke særlig, altså, duften er ikke særlig rar, og det smager ikke særlig godt. Det har du styr på. Pissefedt. Nu fortæller jeg lige, jeg giver dig 3 minutter mere til det der, og om 3 minutter, så er den, som den er. Og prøv at se mere. Jeg prøver at vende den om. Jeg synes, det er fint, det der. Jeg tror, det er fint. Vi skal have skåret noget, altså vi skal have så ned og lammet deroppe på toppen. Ja, lige præcis. Lige præcis. Nå Jesper, hvad siger du? Jamen, jeg synes egentlig, at det ser fornuftigt ud. Det ser ud i hvert fald ud til, at de går den samme vej. Altså, de tænker ratatouille, og så er de gået hjælp med gået med lammet begge hold, ikke? Hvad vil du gøre, hvis du stod med det lam der? Hvordan vil du stege det? Den pinde hitten er på fedtet, så vil jeg riste det, så vil jeg brune af uden fedtstof på panden, sådan, så lammefedtet det begynder at smelte. Så vil jeg lige riste benene, komme staniol på benene, sådan, så de ikke brænder af, når du sætter ind i ovnen. Så de er helt hvide? Helt hvide, flot, ikke? Så det bare står der, og så er det et hvidt ben, når det kommer ud. Jeg vil stege det 16 minutter ved 185 grader. Tag det ud, lad det hvile med benene, så varmen ligesom løber fra bensiden ned i kødet, ikke? Pil staniol af, og så vil jeg skære en lille chops. Krydder med lidt salt og peber. Hvordan vil den se ud? Den vil være medium stegt. Det er så fint. Så bare ris oversiden af lammet. Prøv lige at se. Ja, ris oversiden af lammet. Jeps, i sådan terner. Planen med lammet er, at den skal brunes af, og så skal den krydres godt, inden den kommer ind i ovnen. Der skal lige gnides noget hvidløg på, så det lige kan ligge og sumpe rundt i det. Og så skal den egentlig bare stå stille og roligt og tilberede, indtil den har en rigtig kernetemperatur. Prøv bare at vende den om og se, hvordan den ser ud. Den der har fået nok. Ja, den kan godt få lidt mere. En lille smule mere. Lige 10 sekunder mere. Planen er, at vi starter med at skal have brugt det her kød sådan rimelig godt af, så man ligesom så man kan holde saftekraft inde i kødet. Og så tager du de der aprikoser og udstener. Vi laver den her aprikoskompot, og ideen med den er, at den ligesom skal bringe noget syre og noget sødme ind i retten, samtidig med at aprikoser bare smager åndssvagt godt sammen med lam. Så fint, Peter. Det er så godt. Bum. Nemlig. Sådan. Ja. Skru op for den. Det går forbavsende godt med at kommunikere med hinanden. Du laver ligesom sådan nogle fjæs, jeg kan aflæse. Det er fint. Bare lidt på kødsiderne. En lille smule. Sådan. Den der lille del, tag den. Nogle gange peger du på noget, og så svarer jeg egentlig på et spørgsmål, du stiller sådan, uden at sige noget. Så jeg synes egentlig, vi kommunikerer ret godt med hinanden. Først bagefter. Det er fint, den er brunet. Over i fadet. Perfekt, super. Vi skal have lavet rubben, og så skal den der i ovnen bagefter. Så vi laver rubben nu. Der skal du have noget sennep og rosmarin og kapers og lidt hvidløg. Så skal vi lige lave lidt fint med Peter. Altså Peter, kør det! Han prøver lige at hive dig ned. Ja, det gør han. Hold da kæft. Møgdyr. Ja, det er fint. Op i skål med det. Det går egentlig rigtig godt. Vi får brugt kødet rigtig fint af for at holde på saft og kraft. Så smører vi det ind i sådan en rub, der er lavet på noget sennep og nogle forskellige andre gode ting. Og smager til. Super, godt. Så fætter du lige lammet ind i den der. Ja, det er fint. Det er rigtig fint, det der.
I har nu brugt et kvarter i køkkenet. I har altså en halv time tilbage. Ja, tak. Ja, tak. Op med de auberginer. De skal bare have farve, og så fyrer du bare panden ind i ovnen. Skide godt, Natasha. Bare tag den næste løg også, og så kører vi. Hej Troels. Hvad så? Det er meget fedt at få sådan en hat der på. Det er sgu meget sjovt, det er. Det er sgu meget skægt, det har jeg aldrig prøvet før. Nej, men og du sagde 2 damer lige vilde, når du får sådan en hat der på. Ja, det er vel, altså, jeg har en derhjemme, så jeg behøver en. Nej, det er godt, okay. Så det er rigtig fint. Hvad så, hvordan går det? Jeg synes faktisk, det går fint. Jeg synes, vi er godt med. Og Natasha, hun er med på min idé om, at vi skal lave ratatouille. Er det rigtigt? Er det? Er det svært at stå? Det er, du kan næsten fornemme det på mig. Jo, det er mig. Nej. Altså, og det er sindssygt svært. Altså, det er ligesom at spille basket, det der med at sidde på bænken og sidde og kigge. Ja. Det er forfærdeligt. Ja. Og den følelse har jeg faktisk glemt. Så Jamen, den er her nu. Den er her mega meget nu. Ja, men du må lige dybe dig, ikke? Du må Jamen, lige dybe det har mega svært. Det er godt, Troels. Det er godt. Og nu skal vi huske, det er derinde, ikke? Det må for guds skyld ikke for meget. Jeg er virkelig nervøs for, at det her kød, det får for meget. Der er bare ikke noget værre end lam, der har fået for meget. Så begynder det at smage af uldsvætter. Du kan